Velkommen tilbage til min kanal. Den her video, den bliver ret kort, men jeg vil rigtig gerne vise jer, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. Så derfor så håber jeg, at I har lyst til at se, hvad jeg har fået. Jeg vil rigtig gerne vise jer, hvad jeg har fået i julegave, men som I nok har set på min kanal, så har jeg fået hus. Og min ene julegave, den ligger altså oppe i huset. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne filme den, fordi det er en mega fed julegave. Men jeg tænkte bare, at jeg vil starte med min fødselsdagsgave, og her i weekenden, der skal jeg op i huset. Og så tænker jeg, at jeg kan få filmet min julegave, hvad jeg har fået julegave. Så jeg håber, at I vil synes om den her video her, og se hvad jeg har fået i julegave. Jeg har fået nogle mega fede ting. Og ja, skal vi ikke bare komme i gang? Den første ting, jeg gerne vil vise jer, det er det her, jeg har fået. Hvis den man så vil fokusere. I'm sorry. Det er det her, og det hedder Filarina. Du kan godt lige fokusere på mig igen. Thank you, bitch. Og det her Filarina, det er til at give fylde i ansigtet. Fordi at jeg er ung, jeg har ikke rigtig nogen rynker eller noget. Men man kan få dem her Filarina i sådan tre forskellige grader. Jeg har den første grad, fordi jeg er ung. Og det kan så give fylde til læberne, kindbenene, hage, whatever. Og jeg synes faktisk, det har hjulpet lidt indtil videre. Der kommer lige et før- og efterbillede op her. Og det er ikke fordi, det giver sådan meget, meget ligesom fillers vil gøre. Men det giver en lille smule, og det giver lidt naturligt fylde. Så hvis nogle personer godt kunne tænke sig lidt mere fylde, men lidt naturligt og noget, der er godt for huden, så kan jeg anbefale jer det her Filarina. Nå, men det her, det hvor Filarina går ud på, det er, at du får to af sådan nogle sprøjter her, og bare rolig guys, man skal ikke sprøjte noget ind i huden, I promise. Jeg håber, I kan se det, men den her nål er overhovedet ikke spids på nogen måde. Dem får man to af, og så får du de her to her også. Den ene er sådan filler gel, og den anden her er sådan en film, sådan ligesom, der går ind og fugter lidt huden og giver lidt. Og man starter med den her, og så den her bagefter. Og ja, det har jeg så brugt i 7-8 dage nu, tror jeg. Og det har givet en lille smule, det har ikke givet meget, meget. Altså, jeg vil godt have noget mere at fylde, men så skal jeg altså hen i fillers, hvis jeg skal have det. Men det her, det var bare for sådan at prøve det, fordi at jeg synes, det så rigtig spændende ud. Jeg mener, Filarina, det ligger til omkring, det ligger til 500-600 kroner deromkring. Og jeg fik det her sæt af min kæreste, Mathias. Den næste ting, jeg vil vise jer, det er den her taske her, jeg har fået. Nu lyner jeg den lige til, fordi den står åben. Men jeg har fået sådan en her taske. Det er fra Valentino, og den har jeg fået af min lillebror. Min lillebror synes, at jeg skulle simpelthen have en taske. Han ved, at jeg elsker taske og sko. Det er sådan min to-go. Taske og sko, så er jeg tilfreds. Men det her, det er sådan faktisk en lille rygsæk på en måde. Og så står der Valentino her foran. Der er en lille lomme, og så ja, der er lidt lommer og sådan noget inde i os. Jeg synes, den har en rigtig pæn farve, den her taske her, så det er jeg utrolig glad for. Og jeg tænker, at den her, den skal bruges til, når jeg starter på min uddannelse, så vil jeg bruge den som sådan en lille taske, for der kommer til at være meget praktik og sådan noget. Og jeg synes bare, den kunne være fed at have med, fordi det er jo ikke fordi, du skal have meget i, altså madpakke og sådan noget, så er den fin, så er den fin to go, og min computer kan jeg bare have ved siden af, for der er ikke plads til den i. Men jeg synes, det er sådan en meget fin lille skoletaske til, hvis nu at du ikke skal have så mange ting med. Så ja, det glæder jeg mig til at bruge den til. Den næste ting, jeg vil vise jer, det er et ur, jeg har ønsket mig rigtig længe. Det vender lidt på hovedet for jer, men det er et Daniel Wellington ur, og jeg har et i sølv, men jeg havde ikke noget i guld. Og jeg begyndte at gå rigtig, rigtig meget med guldsmykker, og jeg synes altid, det var nederen, jeg ikke havde noget ur at tage på til min guldsmykker. Men nu har jeg et ur, jeg kan tage på til min guldsmykker, og jeg har også et ur, hvad jeg kan tage på til mine sølvsmykker. Så det er jo meget fedt. Det her ur, det fik jeg af mine forældre, så det er jeg rigtig glad for. Det her ønsker mig rigtig meget. Den sidste gave, jeg har fået, det er den her ring. Og jeg vil, for at være helt ærlig, så er det her, det er den fedeste gave, jeg har fået, og jeg går med den næsten hele tiden. Og grund til, at det er en fed gave, nu tænker jeg sikkert, oh my god, den er sikkert mega dyr eller sådan noget. Nej.
Det er fordi, at den her ring, den har en historie bag sig. Min mor, da hun var ung, der fik hun en ring af sin mor. Og den her ring, den blev desværre stjålet, da hun var til en håndboldkamp. Og det var en ring, der var ligesom gået igennem kvinderne i vores familie, igennem generationerne, altså så videre, så videre. Og det var faktisk meningen, at jeg skulle have haft den ring. Men den var jo så blevet stjålet, så jeg kunne ikke få den, og det var min mor virkelig, virkelig, virkelig ked af. Min kusine, hun fik en ring af sin mor, da hun blev 20 år, som hun også har fået af min... Hun har fået den af min mor. Men min mor, hun havde ikke noget at give mig til min 20 års fødselsdag. Den her ring her, det er en ring, min mor, hun har købt for den første løn, hun fik, da hun blev 18. Fordi at dengang, hvor hun var ung, der, når hun skulle arbejde, så skulle hun komme hjem med pengene til min mor og morfar. Fordi at, jamen, sådan var det bare i gamle dage. Men da hun blev 18, der måtte hun administrere sine penge selv. Og det var så den her ring, hun købte for sin allerførste løn, hun fik. Og det er ikke fordi, der er nogen rigtig diamant i. Altså, den er nok også lavet i guld, men der er ikke nogen rigtig diamant i eller noget. Altså, den er ikke noget værd. Men jeg synes bare, at det er sådan en sød historie, at den ligesom... Det var min mors første løn, hun fik, og hun har købt den her, da hun blev 18, ikke? Og den er ret gammel, ikke? Og alligevel. Og det er helt klart en ring. Hvis jeg får en datter, så skal hun have den. Eller hvis jeg ikke får en datter, så en svigerdatter måske. Skal helt klart have den her ring her videre, så den kan gå videre i familien. Så jeg må ærligt indrømme, jeg synes altså, at den her ring her, den er den bedste gave, jeg har fået. Og så forresten, tjek lige min nye negle. Hvad min negledame har lavet, altså... Oh my god, det er der. Er det klart? Okay, jeg ved godt, det er totalt emneskift, men altså, prøv lige at dyrke dem. De er mega nice. Jeg har faktisk ikke fået andre gaver end det. Det er fordi mig og min kæreste, vi vil slå en fødselsdag sammen til, når han også er fyldt 20, så vi holder sådan en 20-års fødselsdag. Så jeg har ikke fået gaver af min mormor og morfar osv. osv. Så det får jeg nok først til sommer. Men det her, det er gaver, jeg har fået af de nærmeste. Altså dem, der bor herhjemme ved mig. Min kæreste og sådan noget. Så det er ikke så mange gaver, jeg har fået indtil videre. Men jeg får nok flere gaver. Det ved jeg ikke. Men ja. Det var i hvert fald dem, jeg har fået af min familie herhjemme. Jeg håber virkelig, I kunne lide min video. Glem ikke at følge min Instagram og min TikTok. De står lige... her, og så vil jeg blive glad, hvis I vil følge mig, altså. Det er altid dejligt med nye mennesker. Vi er jo et stort fællesskab, og vi skal støtte hinanden, ikke? Nå, men det var faktisk alt for den her video her. Og glem ikke at like og subscribe, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Og så ses vi i næste video. Og så må I have det godt derude. Hej hej!